sige mange tak for, at I alle sammen har mødt op her i aften for at fejre den store dag for mig og Helle. For at give Helle en lille tak for de sidste 50 år, så har jeg valgt i samarbejde med vores søn, Olof Krohn Byskov, at skrive en lille sang. Vi har skrevet den ud fra to gode festklassikere, henholdsvis Jeg er havren og Molak, Mak. I kombination, der giver de en lidt anden spændende melodi, men det finder jeg nok ud af hen ad vejen. Vi har fået et gammelt band fra min og Helles ungdom, Betanium, til at lægge noget underlægningsmusik ind over, og det håber jeg, I bliver rigtig glade ved. Men hvad skal med? Så take it away, Brian. Sammen i en halv 100 år. Så nu er det faktisk kun mine skuldre, som er år. Men hele de røde briller er stadig på sit plads. Og det er til trods for, at der ikke går stykker og glas. Og selvom du problemer er sindig, er der stadig plads i min grønne bil. Helle, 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 til at opføre sokkernes bus. Og vores børn, det finder, det bliver godt med der plads. Og usikkes forslag jo ikke de største palads. Og selvom Helle, hun er blevet sindig, jeg bare ikke stå for hende. Løsesvig! Helle, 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 blev føreren ned på Griffersons ord. Og der var det sådan at se, at indkomsten var stor. Og så det der gik jeg hjem og brugte alle vores penge.